Når du skal ud og flyve fra Midtjyllands Lufthavn i Karup, vil du møde vores reklame om Uniconta i afgangs- og indkomsthallen, med budskabet om at skifte fra C5, NAV eller AX til Uniconta. I Midtjyllands Lufthavn er der over 160.000 årlige passagerer og over 54 afgange hver eneste uge. Tak fordi du tjekker ind med Uniconta.